Og ellers så vil jeg sige tusind tak for opmærksomheden, og tak for det. Ja, og tusind tak til Mads. Det var fantastisk godt klaret at holde så mange opmærksomhed fanget så længe. Du siger på kinesisk, hvad koster det? Det hedder Dor Xiao Chan. Kan I ikke prøve at gentage det? Super, I er gode til kinesisk, det vil de sagtens kunne forstå. Så skal I kunne sige, det er for dyrt. Det hedder Taiwan. Sådan, I er sgu gode. Så skal I kunne sige for at få en rigtig god pris, jeg er ven af Kina. Det hedder Wo Xue Zhongguo Hang. Kina er et gigantisk stort land. Det er svært at forholde sig til på den måde, derfor har jeg lagt det europæiske landkort ind over. Der kan jeg altså se, at Kina er større fra nord til syd og øst til vest i forhold til Europa. Man siger om Deng, at han i 1980 kom kørende i hans spritnye kinesiske bil og skulle træffe et fundamentalt valg. Vil han køre til venstre af den kommunistiske vej, eller til højre af den kapitalistiske vej? Og der siger man i Kina, at Deng, han blinkede til venstre og lød som om han kørte ud af den kommunistiske vej, men i virkeligheden hamrede han speederen i bund og kørte for fuldt ud af den. Dog lige minus USA. Det vil altså sige, at Kina i 2015 vil forurene mere CO2 end Australien, Canada, Finland, Danmark og alle de der lande til sammen. Godt tænkt, om vi skal have klimatopmøde i december måned i København. Hvis vi ikke får Kina med i sådan en aftale, så hjælper det som en skrædder i helvede med de her CO2-begrænsninger. Hvis vi ikke får Kina med, så bliver kloden kvalt i klimagasser fra Kina. Så det går ufattelig stærkt. Det vi mangler at se på nuværende tidspunkt for kineserne, det er kinesiske megabrands, og det ligger lige under overfladen. Et godt eksempel det er Lenovo Computer. Hvor mange af jer kender Lenovo på det arrangement? Masser af kinesiske virksomheder, der har musklerne til at gå direkte ind på vores markeder og vil give os kamp til hovedet, fordi deres omkostningsstruktur er væsentligt lavere end vestlige virksomheder. Så der får vi altså virkelig en udfordring. Prøv lige en gang at tænke på, hvad I kender i japanske produkter. Toyota, Sony, bare for dem to. Da min far han for 30 år siden købte en Toyota, der grinede naboen af ham og sagde, nedsættende om japanske biler, at han havde købt en riskåre. Der er altså ikke nogen, der griner af Toyota længere. Det er verdens største bilproducent, og de er verdensmestre i kvalitetssikring, lineproduktion osv. Det samme kommer til at se fra kineserne. Jeg starter med at sige, at det man hører, det glemmer man, det man ser, det husker man, men det er jo først det, man gør, man sådan rigtig forstår. Så vil jeg sige tusind tak for opmærksomheden, og tak for det.